verdenskrig varede fra 1939 til 1945. Tyskland tabte. Derfor skulle Tyskland bøde for de forbrydelser, de havde begået. Først skulle Tyskland formindskes. Derefter blev Tyskland besat. Det blev delt op i 4 besættelseszoner, som var styret af de 4 lande, som havde mest indflydelse på Europa. Sovjetunionen, USA, Storbritannien og Frankrig. Hovedstaden Berlin blev også delt op mellem de 4 besættelseslande. Derudover skulle Tyskland også betale krigsskadeerstatning. USA og Sovjetunionen var efter 2. verdenskrig supermagter. Ideen med at besætte Tyskland var også, at de skulle genopbygges. Men USA og Sovjetunionen havde helt forskellige tanker om, hvordan de ville styre deres del af Tyskland. USA ville først genopbygge samfundet, og så ville de have en fast indkomst, så de ville kunne være i stand til at betale krigsskadeerstatning. Sovjetunionen derimod ville først have deres penge, så de indkrævede høje skatter. Det betød, at samfundet stod stille i Østtyskland, hvorimod Vesttyskland havde fået genskabt deres samfund. Berlinblokaden fra 1948 til 1949. USA havde lanceret Marshallplanen om økonomisk hjælp til de lande, som skulle genopbygge deres land. Alle 3 vestlige besættelseszoner skulle modtage hjælp via Marshallhjælpen, som et led i det indførte de en fælles valuta, nemlig D-marken. Berlins placering var problematisk, fordi det lå midt i den sovjetiske zone. Men Berlin var også opdelt i 4 besættelseszoner, og derfor blev den vestlige valuta også indført i Vestberlin. Det skabte problemer, nemlig Berlinblokaden. Sovjetunionen blokerede alle indgangene til Vestberlin for at tvinge de 3 besættelsesmagter ud af Berlin. Vestmagterne reagerede ved at sende fornødenheder via fly og lod sig ikke overgive. Så til sidst måtte Sovjetunionen droppe blokaden. Der var nu 2 tyske stater. De hed Forbundsrepublikken Tyskland og den Tyske Demokratiske Republik. Det man kaldte Vesttyskland, eller BRD, bestod som sagt af USA, Storbritannien og Frankrig. De havde de samme visioner om at genskabe Tyskland. Dog havde Storbritannien og Frankrig selv store krigsskader i deres eget land, og derfor knap så mange ressourcer at genopbygge for. De fik hjælp af USA via Marshallhjælpen. Men Sovjetunionen var som sagt uenig. Dette førte til stridigheder mellem særligt USA og Sovjet, hvilket også omhandlede styreformen kommunisme. På grund af den langsomme fremgang i Østtyskland forårsagede det, at mange østtyske borgere flygtede mod Vesttyskland via Berlin, da det var relativt let. I 1961 havde hele 2,8 millioner mennesker flygtet fra Østberlin til Vestberlin, hvilket var hele 15% af befolkningen. Det var selvfølgelig et problem, så i august 1961 afspærrede den østtyske stat Vestberlin og byggede Berlinmuren. Dens eneste opgave var i så fald at holde borgerne fra at flygte. Berlinmuren var den betonmur, der adskilte Østberlin fra Vestberlin. Muren var et skarpt bevogtet militært spærringssystem. Berlinmuren var 155 km lang. 43 km gik fra nord til syd og delte Berlin i 2. Yderligere 112 km mur isolerede Vestberlin fra Østtyskland. Det var østtyske arbejdere, der var bevogtet af soldater, som afspærrede grænsen med betonklodser, hulsten af beton, tilmurede huse og pigtråd. Den første afspærring blev inden for de følgende år erstattet af en betonmur, der hele tiden blev udbygget. Efter betonmuren blev bygget, kunne man kun benytte 7 ud af 81 grænseovergangssteder, men man kunne kun benytte grænseovergangsstederne, hvis man havde en særlig tilladelse. Muren blev opført for at standse flugten fra øst til Vestberlin. Muren var skarpt bevogtet af særligt udvalgte grænsesoldater, som havde fået ordre til at skyde for at dræbe flygtninge. Selvom der var grænsesoldater ved muren, var der alligevel mange østtyskere, også grænsesoldater, der forsøgte at komme over muren. Da opførelsen af Berlinmuren begyndte den 13. august 1961, til der var slået hul i muren den 9. november 1989, blev der dræbt 768. Østberlin blev også kaldt DDR, Deutsche Demokratische Republik. Styreformen var Socialistisk Republik. DDR var en sovjetisk satellitstat, der eksisterede fra 1949 til 1989 og blev styret af Sovjetunionen. Berlin var den eneste sted, hvor østtyskere uhindret kunne flygte til Vesten. Natten mellem den 12. og 13. august 1961 blev der derfor bygget en mur imellem Østberlin og Vestberlin.
Grunden til, at muren var for at forhindre, at folk fra Østtyskland flygtede til Vesttyskland, da de ville medføre et økonomisk kollaps for DDR. På grund af den pludselige deling blev 1300 børn spærret inde i Østberlin, imens de var på besøg hos venner og familie. De kom først ud 3 måneder senere. I DDR var konstant overvågning en del af hverdagen. Det hemmelige politi Stasi kunne følge med i selv den mindste detalje i borgernes liv via et enormt netværk af meddelere. Cirka 80.000 og overvågningssystemer som mikrofoner i lejligheder. Hvis et medlem af en familie var flygtet til Vestberlin, ville resten af familien med sikkerhed blive overvåget og forhørt for at finde ud af, om det havde hjulpet med flugten, og selv planlagde at flygte. Stasi arresterede enhver form for opposition mod den socialistiske styre. Østberlins økonomi var planøkonomi, hvilket betyder, at priser og løn blev fastsat af den sovjetiske stat. I næsten alle varegrupper var der fra tid til anden vareknaphed, især inden for biler. Køberne af visse bilmodeller måtte vente på dem i op til 15 år. DDR's valuta var officielt kaldet mark der DDR, men blev omtalt som DDR-mark eller Ostmark. Man siger, at muren faldt den 9. november 1989. Her blev grænsebommen til Vestberlin nemlig hævet, og man kunne igen frit rejse mellem Østberlin og Vestberlin. Selve betonmuren blev først revet ned langt senere. Vestberlin var det uofficielle navn på den vestlige del af Berlin. Det officielle navn var Land Berlin. Det bestod af den amerikanske, den franske og den britiske sektor. Vestberlin var totalt omringet af sovjetisk besatte områder, og var ofte et vidt felt på DDR's landkort. Det var muligt at rejse fra Vestberlin til Vesttyskland via særlige motorveje og jernbaner. Vestberlinere havde det betydeligt bedre end østberlinere, hvilket også førte til, at mange prøvede at flygte fra Østberlin til Vestberlin. Vi har genskabt dette interview for at komme så tæt som muligt på folk, der rent faktisk var til stede under hændelserne ved Berlinmuren. Derfor har vi valgt at genskabe et interview med en pige, der dengang boede i Østtyskland, og altså var førstehåndsvidne til hændelserne. Damen hedder Alexandra Schmidt. Hvordan påvirkede muren din familie? Den ramte min familie hårdt. Mine forældre var især bekymrede for min brors og min fremtid. Min bror var lige fyldt 18, og hans fremtid så ikke alt for lys ud. Min far var meget bange for at miste sit job, for hvordan skulle vi så klare os bagefter? Kendte du nogen, der prøvede at kravle over på den anden side af muren? Ja, min bror han havde planlagt at kravle over muren en sen aften. Da han kom hen til muren, var der en mand, der allerede var på vej over muren. Men ud af ingenting kom en tysk vagt og råbte, at han skulle komme ned. Det ville han ikke, og den tyske vagt blev sur og skød manden. Min bror var så chokeret, at han løb hjem og sværede aldrig at prøve at kravle over muren igen. Hvordan reagerede du, da muren endelig faldt? Da jeg først hørte, at muren skulle blive taget ned, følte jeg mig næsten ligeglad. Jeg var blevet så vant til, at den var der, og de kommunistiske regler, at det var normalt. Jeg kan dog huske, at jeg bagefter løb over til muren med min bror. Vi kravlede over den, mens vi grinede og råbte. Det var fantastisk at se Vestberlin efter så lang tid, og jeg vidste med det samme, at genforeningen af Tyskland havde bragt håb for fremtiden tilbage til folket.